Og hvis du har kun igen, så vil jeg gerne fyre en fontæne af for det sortiment, som jeg købte i går. Eller som jeg fik adventsgave. Med 4 stykker i. Det her det er så den mindste. Omkring 61 bliver den. Og nu er den omkring 2 meter. 2,5. 3 meter. Ja, den bliver omkring 4 meter høj. Ja, der er sgu meget fart på den her bitte en. Godt nytår.